what's your rate? Dumma do, dumma da. I hullet, jeg venter på min bødel, min længsel efter Molly har ikke ændret sig en tødel. Og når mit sorte hoved triller ned i rammestenen, er det for Captain Farrell, at Molly spreder benene. Måske ringer mig du, der mig der. Kort er den tid, vi har. Kort er den tid, vi har. Giv mig whisky. En gang til. Måske ringer mig du, der mig der. Fire kødsovs, det er min yndlingsret. For alle spotter, så jeg bliver, det er pisse let. For nu hvor ferske boller er på banen igen, så skal vi bare smås og kødsovs igen og igen. Og jeg... Nå, nu skal I så komme herover til scenen, for vi skal til at vise nogle fantastiske kostymer frem. De repræsenterer en hobby, der hedder cosplay, hvor det handler om, at man ligesom finder en karakter. Det kan være fra en film, en serie eller et spil. Og så tager man den her karakter, og så bruger man af bedste evne sit talent og det, man kan, til at lave det her kostyme og med hvad alt det indebærer. Og bagefter, når de her deltagere har været oppe, jamen, så har I derude mulighed for at komme op med jeres kostyme, så vi lige kan få det set rigtigt med godt lys på og det hele. Vi har Fabian. Han er klædt ud som Sandro fra Heroes of Might and Magic 6. Hans yndlingsdel, det er metalkranierne, og det var en meget interessant ny måde at forarbejde jern. Fabian har lavet alt fra bunden, det er smidet, det her jern. Og han er specielt glad for det kranie, der er på brystet. Der er vilde detaljer med øjnene og udtrykket. Fabian er super glad for Magic Might-universet, og han har været glad for det, siden han var en bættedreng. Så det er en speciel karakter, den her, for det er den eneste, der ved, at han, den rent faktisk kommer fra et spil. Alt er lavet i metal, og det har taget Fabian over 200 timer at crafte det her kostyme. Tak. Og næste vi har, det er Sara. Sara elsker Phantom of the Opera, og første gang hun så det her kostyme, blev hun så forelsket i det, at hun blev nødt til at prøve at lave det selv. Saras yndlingsdel ved kostymet er de 10 store håndbroderede cirkler, der er på kjolen, for de tog længst tid at lave. De har hver taget omkring 50 timer hver. I alt har hun brugt over 1000 timer på at lave det her kostyme fra bunden. Det næste, vi skal se på scenen, det er Barra, som cosplayer Morrigan fra spillet Dragon Age Inquisition. Det har taget hende over 2 måneder at lave on off. Hendes yndlingsdel er korsettet, da det er lavet udelukkende til den her karakter og passer Barra perfekt. Det er meget enkelt og elegant, selvom det har alle nitterne. Barra valgte at lave det her kostyme, da selve karakteren og spillet betyder sindssygt meget for hende. Udover at cosplaye den her karakter, jamen, så vil hun også endelig kunne udleve sin obligatoriske pigedrøm om at have en stor balkjole på. Barra så også, at der vil være en god række kreative udfordringer i at lave det her kostyme. Tak. Det næste, vi skal se, det er Josefine. Hun er en clockwork droid fra serien Doctor Who.
Hun har brugt lidt over 200 timer på at lave det her kostyme. Det bedste ved det her kostyme, det er nok halskluden, for den har en masse fine detaljer, som alle er syet på i hånden. Udover det, så er alle stenene på kjolen også syet på i hånden. Dr. Who er en af Josefines yndlingsserier, og har altid været ret fascineret af det her monster. Både fordi de var meget skræmmende, men også fordi de er meget flotte. Josefine er også lidt af en historienørd, så derfor tænkte hun, at det her barok, ja det her rokoko-kjole, var perfekt for hende. Så hun gik særlig meget op i, hvilke materialer der skulle bruges, sådan så det kunne stemme overens med den tid, hvor det her design hørte til. Tak. Det næste på scenen, det er Amalie. Hun er en Harley Quinn fra DC Comics-universet, men i en medieval version. Amalie har brugt omkring 3 dage på at lave det her kostyme, og hendes yndlingsdel er hammeren. Det er nemlig første gang, at Amalie har lavet sådan en stor prop, og den blev faktisk præcis, som hun havde tænkt sig. Hun valgte kostymet, fordi hun elsker Harley Quinn, og fordi hun fandt det middelalderlige design virkelig fedt og blev rigtig inspireret af det. Det næste på scenen er Barbara som Galadriel fra The Lord of the Rings. Ja. Det har taget Barbara omkring 70 og 100 timer at lave det her kostyme. Hendes yndlingsdel er bæltet, da det alene tog omkring 50 timer. Hun synes, det er flot, og det var en sjov opgave at lave de her små blomster, som er individuelt syet på af små perler. Hun var så heldig at finde et billede af det originale design fra Vita Workshops, så det burde være præcis det, som man ser på i filmen. Hun er også super glad for det her stof, som er perlebroderet og ligner meget det, som også bliver brugt rigtigt. Barbara er sindssygt glad for den her karakter, Galadriel, fordi hun er mystisk, gammel, vis og smuk, men også besidder de her sindssyge kræfter. Tak. Det næste på scenen er Charles, som er King Alistair fra spillet Dragon Age Inquisition. Det har taget ham omkring 3 måneder at lave det her, og hans yndlingsdel er brystpladen og rygstykket. Det er tykt, så det kan nærmest komme i kamp med det samme, og det er et materiale, der står af cirka over 200 stykker læder, og som er udsmykket med de her 100 små guldknapper. Charles har valgt karakteren, da han personligt kan relatere til ham, og generelt bare synes, at kostymet er helt fantastisk. Den næste på scenen er Serine. Hun cosplayer karakteren Misha fra serien Peter Tan. Det har taget omkring en måned at lave det her kostyme. Og det, hun elsker allermest, er de vinger, der kommer ud af ryggen på kostymet. Proportionelt ligner de en humlebisvinger, altså for små til at kunne bære noget. Hvilket hun altså ikke kunne stå for. De har en kerne af noget, der hedder termoplast og er dækket af hvide fjer. Serine har valgt kostymet, fordi hun elsker serien, og det er en rigtig klassisk pigemanga. Hun besøgte Japan for første gang, jamen så købte hun en artbook, hvor hun ligesom så det her design af den her karakter. Og eftersom det er hendes yndlingskarakter, valgte hun at lave kostymet. Tak. Den næste på scenen er Line, som cosplayer karakteren Rumble Stillskin fra serien Once Upon a Time. Det har taget Line omkring... 2 måneder on-off. Og det bedste ved kostymet er nok, at det hun har tænkt over materialerne og detaljerne, så den her karakter ligesom kommer til at fremstå meget ægel og krybdyrsagtig. Hvert skæld på vesten er håndmalet, og ærmerne er ægte krokodilleryg. Kostymet i sin helhed er egentlig det, Line allerbedst kan lide ved det. Line har valgt kostymet, da hun synes, at Rumble Stillskin er en fantastisk karakter. Hans snu og grusomme attitude får det virkelig til at løbe koldt ned ad ryggen. Hun har også studeret skuespillerens måde at bevæge sig på og agere og prøver på bedste vis at kopiere dette. Tak. Det næste vi skal se, det er Michelle og Melissa, som cosplayer deres egne designs af englene Angelica og Lucy. Det har taget dem et par måneder at lave de her kostymer.
De, Melissa er særlig glad for sin sminke, da hun elsker at arbejde med latex og synes, det giver et sindssygt fedt design. Udover det, så er de begge to super glade for de detaljer, der er i bælterne og kanterne, da det er blevet brændt med ild, så det får den her lidt glasagtige look. Kjolen var originalt lavet til et optræden for et par år siden, men da de hørte, at der var det her engle-dæmon-tema, så tænkte de, at det ville passe perfekt ind her. Yes, og den næste på scenen, det er Lea, som er klædt ud. Det var det irriterende. Som er klædt ud som Rosette Christopher fra serien Chrono Crusade. Det har taget hende lidt over 2 måneder on off at lave det her kostyme. Og det er svært for Lea at udpege præcis, hvad hun er gladest for ved det her kostyme, da hun generelt er super glad for det hele. Men hvis der skulle være noget, så skulle det nok være pistolen, da det var første gang, hun lavede en prop på den her måde. Udover det er hun også super glad for handskerne og det ur, som hænger omkring halsen. Lea har valgt at lave det her kostyme, da serien betyder sindssygt meget for hende, og hun kan ligesom relatere til karakterens personlighed og livssyn. Udover det så hun også en mulighed i at lege med en masse detaljer og ligesom nogle teknikker i det her kostyme. Kostymet var også originalt til en optræden, så det i sig selv var også en rimelig god motivation. Tak. Yes. Den næste på scenen, det er Christine, som er Marceline fra Adventure Time i et steampunk design. Det har taget cirka en måned at lave det her kostume, og hendes yndlingsdel, det er kappen og specielt kraven, da hun aldrig har syet kapper før, og blev helt målløs over, at hendes tåbelige idéer rent faktisk fungerede. Christine har valgt kostymet sammen med sin kæreste, som skulle have matchet med et andet steampunk design, men det endte med, at det kun var Christine, der nåede at blive færdig. Tak. Og nu er der nogen herude, som har også klædt sig ud, som er velkommen til at komme op på scenen. Giv mig en stor hånd. Jeg kan se, at vi har en engel med 2 dæmoner på hver sin side. Vi har et spøgelse og 2 hekse. Ja. Er der andre, der vil op lige at vise deres kostyme frem? Så tror jeg, det var det. Og så kommer der en lille præmieoverrækkelse om lidt. Så tak for det, og tak for... Ja. Hallo, kan I høre, hvad jeg siger? Vi skal uddele nogle præmier til bedst udklædning. Det betaler jeg for. Nikolaj, der kommer en mikrofon lige om 2 sekunder. Kommer der en mikrofon? Ja. Nej, bare vi stående, det synes det er bare lækkert. Okay. Men I kan godt høre, hvad jeg siger. Det er også et dumt spørgsmål på en måde, for hvis ikke man kan høre det, så kan man jo ikke reagere. Vi får en mikrofon. Nå, men jeg kan da fortælle en historie imens. Yeah! Sønderupgård. Jeg voksede selv op i en lille bytte landsby, som er bygget op omkring en herregård. Og jeg kan huske, at den herregård, den hed Tybjerggård, og den var sådan hegnet ind med pigtråd over på toppen. Og jeg kan altid huske, at jeg gik som barn og kiggede ind der, og synes, at det var helt fantastisk at se. De havde en swimmingpool, og der var en tennisbane, og det var meget fint. Men jeg kan også huske som barn, der tænkte jeg, det er fandme ikke retfærdigt, at det er så flot det, og man må ikke komme derind, bare fordi man er...
ikke har penge. Det er sgu da ikke rigtigt. Så derfor synes jeg, det er så fantastisk at komme her på Sonnerup Gård. Hvordan den er åbnet op. Nu kender jeg jo ikke historien for stedet, men min kone, hun har jo været heldig at få lov til at lave teater her. Og det som Birgitte og Anders, som har stedet, jeg synes, det er helt fantastisk, at man støtter så meget op om at skabe lokal kultur og kunst, som får folk til at komme ud og samles på en anden måde, end bare mødes nede i brusen. Så det var den historie. Og det kunne I godt høre. Så derfor fortsætter vi ikke bare uden mikrofonen. Ja. Nå. Og jeg står her sammen med Grete fra Kommunal. Og vi skal dele de her præmier ud. Vi har 3 præmier til kostymer, og det har været skidesvært, fordi at vi har jo, som I har set, hvis I så de mange udklædte, så er der nogle fuldstændig absurd dygtige cosplayers, som de hedder, som går op i det med liv og sjæl. Og så har vi så også nogle børn her, som er så sindssygt godt udklædte. Vi har valgt, og der er jo 3 præmier. 100 kroner til tredjepladsen, 500 kroner til andenpladsen og 1000 kroner til førstepladsen. Det er mange penge at give til børn, og det der har jeg i hvert fald det meget svært med at give mere end 100 kroner til børn. Det er jo så uretfærdigt, det er svære børn. Så, men det blev vi enige om, at det var lidt voldsomt. Så derfor så giver vi en tredjeplads til et barn, som har lavet et rigtig flot kostyme. Der var rigtig mange flotte. Og der, altså bare at se på nogle af de smukke, søde børn der, det er jo fantastisk. Men tredjepladsen går til en papkasse. Lauke, fantastisk. Han har bygget det hele selv, og har lavet øjne ud af bordtennisbolden. Og nu kommer han her et eller andet sted. Og lad os give Lauke en stor hånd, her kommer han. Tillykke. Og så har vi anden præmien går til, det er så det med navnet der. Ja, og det det går til 1000 timers arbejde i fuldstændig absurd flot, og det bliver interessant at se, hvordan det kostyme kommer op på scenen med alle de mennesker. Men det er Sara. Og jeg kan huske, at Sara fortalte, at bare sådan det her håndfilhus her, det har taget 500 timer. Nej. Og først, det var skidesvært, fordi at de er, som I kan se med de her cosplayers, de arbejder så sindssygt meget med deres kostymer og går virkelig op i det. Så det har været svært. Det kunne have gået den ene vej den anden vej. Men førstepladsen går til en smed, der hedder Fabian. Og han har altså han har lavet det her i jern selv. Tillykke. Og så kan man sige, der var et tema her, der hed mørke og lys omkring hele aftenen, hele arrangementet her i aften. Han er i hvert fald en rimelig mørk, dyster figur. Men han er god, for han er præcis i mørke alligevel. Hvad skal vi mere sige? Nu står I her og skubber til nogen. Så er der også i aften, der er også en teaterforestilling. Jeg ved jo, at Teater Solaris, som er et teater, som er startet her i Valsø, og som også nu er blevet et rigtigt teater, som har fået offentlig støtte og kunstmidler, jeg laver en forestilling, som jeg kan meget opfordre til, at man skulle gå ind og se min kone med. Hun er meget dygtig. Nå, men tak for den ting. Hvad skal du sige med? Nu skal der synges kor. Nej, lad os sige det. Hvad? Tårnet.
Der er en forestilling, der starter kl. 19. Tårnet, som sker... Hvor var det den vej? Om bagved. Ja, om bagved. Det bliver rigtig godt.